Mit navn det er Nikolaj Faber, og jeg er instruktør på Mågen. Og jeg hedder Jonas Fly, og jeg er scenograf. Vores samarbejde starter ofte meget tidligt, faktisk næsten et år inden forestillingen har premiere. Der kan man sige, at vi på en eller anden måde prøver at blive en hjerne, mig og Nikolaj, eller sådan der overlapper vores arbejdsområder faktisk ret meget hinanden. Og i det her tilfælde, i arbejdet med Mågen, havde Nikolaj en ret klar idé om at arbejde med et klaver på scenen. Og vi har været interesseret i det her klaver som et billede på Konstantins sindstilstand, men også ligesom klaveret som det her kunstneriske, meget fine musikalske element. Et andet element, som vi arbejder med, eller som vi arbejder med i scenografien, er fjer. Forestillingen hedder Mågen, og Mågen har en ret stor rolle i forestillingen. For os er det også blevet et rigtig godt billede på en lethed og en poesi, som på en eller anden måde har lidt svære vilkår i det her univers, og specielt hos vores hovedkarakter. Vi har jo at gøre med en klassiker her, som har over 100 år på bagen. Den er selvfølgelig skrevet til den tid. Men jeg synes, der ligesom er så meget i det her materiale, som er sådan ude af den tid, som ligesom taler til vores tid i dag. Det var vigtigt for os, at selvom vi arbejder med det her klassiske materiale, at vi ligesom kunne åbne det op, sådan at publikum ikke sidder og føler, at de skal tro på en virkelighed, der er 100 år gammel, men ligesom sidder og kigger på den virkelighed, vi skaber her. Jeg synes, det smukke ved teater er jo, at summen til sidst bliver de mennesker, der laver det sammen. Så hvis Jonas havde været en anden, eller jeg havde været en anden, så havde det set helt anderledes ud.